Jamen, jeg synes, det er et helt fantastisk initiativ. Hele Nordjyllands håndsrækning vækker begejstring hos Spar Nord-fonden. Faktisk så meget, at Spar Nord-fonden og AB nu har indgået et samarbejde omkring hele Nordjyllands håndsrækning. Så helt kort, så vil jeg have en aftale om at fordoble det beløb, som AB hidtil ligesom har givet til hele Nordjyllands håndsrækning, nemlig en krone per tilskuer, og så kommer vi også med en krone. Så lidt fremadrettet, så bliver det 2 kroner per tilskuer, der gives til et godt formål i Nordjylland. Vi er jo utrolig glade, og vi er utrolig stolte over, at Spar Nord-fonden vil gå ind og doble det beløb, vi har sat af til hele Nordjyllands håndsrækning. Det giver rigtig mange muligheder for dem, der søger pengene, og det går, hvad kan man sige, endnu mere til gode formål, at vi kan nå endnu længere ud. AB begyndte i 2015 at uddele hele Nordjyllands håndsrækning til velgørende formål med adresse i Nordjylland. Og hver halvsæson er et nyt godt formål blevet støttet i det omfang, der har været tilskuere på tribunerne. Så vi håber på, at det giver flere tilskuere ude i AB på, at man samtidig med at man ser fodbold, godt fodbold, også hvad sige, giver til et godt formål. De penge her, de rækker i forvejen langt. Men når Spar Nord går ind og giver det dobbelt, så kommer vi til rigtig langt ud, og vi kan hjælpe endnu flere mennesker med rigtig gode, sympatiske formål her i Nordjylland. For vores vedkommende, så er det jo sådan nogle sociale projekter, som vi også går ind i, som vi nu kan støtte op omkring hele Nordjyllands håndsrækning, til at vi virkelig får skabt noget opmærksomhed på de projekter. Ønsker man at modtage hele Nordjyllands håndsrækning for efteråret 2017, kan man se, hvordan man søger på absport.dk. Der er ansøgningsfrist 1. juli, men samarbejdet mellem AB og Spar Nord-fonden gælder ikke blot for efterårssæsonen. Forløbet så har vi lavet en aftale på 2 år, således at vi i den her 2-årige periode virkelig får givet nogle ekstra midler til de her projekter. Velkommen tilbage, og Dan, valg er dit. Jeg nupper bredbånd til en halv hund. Hvilken bredbåndshastighed dækker de fleste danskers behov? Torkild! Det er ikke det rigtige svar, Jan. Torkild er ikke nogen bredbåndshastighed. Har Dan måske et bud? 50 megabit. Tommel op! Helt rigtigt. Og lige nu kan du få 50 megabit Stofa bredbånd for kun 50 kroner om måneden i 3 måneder. Inklusiv trådløs router. Se mere på stofa.dk.